komme til træningsskole, fordi vi kommer til at have fokus på teknisk træning og på at dygtiggøre os selv, i stedet for bare at ligge og plade en masse omgang af, så ligesom få noget seriøst ud af træningen. På min træningsskole, der bliver vi to hold, delt op i to hold, så der bliver mere sat tid til alle. Og vi kommer til at køre det i løbet af 4 timer med cirka 20 minutter til en halv time per pas, hvor vi kører en 3-4 omgange, holder en pause, snakker, prøver noget nyt, 3-4 omgange, og sådan indtil vi ligesom har styr på de ting, vi starter med. Og vi starter med en fast plan, en fri træning til at starte med, hvor jeg lige går rundt og kigger. Og efter det så sætter jeg en fast plan for, hvordan vi kommer til at køre træning i løbet af dagen. Blandt andet med position på cyklen og sådan noget, alt efter hvem der er her, hvordan man kører. Så der bliver dykket ned i detaljerne, og så bliver der lektier for hjemme, som man selv kan tage med sig ud, når man skal ud og træne, og ligesom dygtiggøre sig, uden at jeg skal stå på cyklen. Selv hvis du aldrig nogensinde har siddet på en pitbike før, og så til ham, der gerne vil ud og køre VM. Jeg har en del erfaring med træning efterhånden, også sådan på hobbyplan. Været klubtræner i nogle år. Der er mange af de ting, som jeg ikke engang selv kan, som jeg godt ved, hvordan man gør, og hvordan man skal gøre. Men jeg vil også sagtens kunne træne en rigtig dygtig gør. Altså det skal ikke være noget problem. Samtidig en helt nybegynder, der skal lære at skifte gear, det tager vi også med. Jeg har trænet alt fra A-maxi til begynder mikro 50 kubik, så det er ikke noget problem. Oh, yeah.